næste disciplin her, det er en omgang badminton. Hvem er favorit til den, tænker I? Svært at sige. I opvarmning, der jeg synes, de gjorde det måske lidt bedre. Jeg håber, det her er en disciplin, hvor Frans han kan vise sig lidt frem. Det har haltet lidt, synes jeg, tidligere i nogle af de andre discipliner, så jeg sætter min lid til ham. Nu får Jakob stukket lidt til hans holdkammerat der. Hvordan synes du, din holdkammerat han klarer det? Jeg synes, han er glimrende. Altså, vi så hans præcision i skydning. Det håber jeg, han kan tage den med ind på badmintonbanen. Ellers vil jeg også sige, at jeg er jo tidligere klubmester her i Bjerringbro i badminton, så jeg har også store forventninger til mig selv. Vi kører. Bare hænger op i luften.